kommer sædceller på speed. De er sindssygt hurtige. Du kan næsten ikke se dem, de er sindssygt hurtige. Og de raver, så de har rave sticks. De har glow sticks med, så de lyser. De raver, og de er på speed. Og du kan høre på musikken. De raver. De raver som sindssyge. De raver. De er også ikke til højre og venstre. De raver, og de drikker, de horer. Og de sniffer. Og det er på speed. Og det er de raver. Til højre og venstre. Og kom hjem til risengrød klokken 5:30. Ja. Spår det også et glas mælk. Sammen med deres øl. Jeg tror ikke det er mælk. Og speed. Sædceller og mælk. Det er så egentlig ret godt sammen. Jamen det tror jeg ikke helt det er mælk. Måske ligner det. Der er en eller anden der solgt speed. Der er en eller anden der solgt speed hernede. Han er også på det selv. Shit. Han er på speed. Shit, sædcellerne er på speed alle sammen. Det er jo galt. De er jo gale. Det er jeg også. Lad os slutte den af filmen her. Nej, det er en dokumentar, røvhul. Sædceller på speed. Sædceller der raver, mens de er på speed. Galt. De er sindssyge. De slår tak til musikken, det kan jeg ja. De raver. Og de svømmer rundt i æggestokken. Så sindssyge. Fordi de raver. Der er en eller anden inde i æggestokken, som har solgt, de har solgt speed til dem. De raver som sindssyge. Og de er glow sticks med. De bruger den eftertrækte salgspris. Hvis du køber speed nu, kommer du først tække moderen. Ja. Så er det bare den, skal lave noget arbejde. Ja, eller den anden salgsteknik. Hvis du køber vores stove nu, så mister du din nyere i morgen. De fleste siger ja. Derfor har vi så mange sædceller på speed. Der er en anden, der så snydt. Sædcellerne er blevet hjernevasket. Ja, til jer. Okay, spørgsmålet kommer her. Det er hvidt, og det støver ud over det hele. Hvad er lys? Halv speed, skal det ikke sniffes? Speed? Ja. Jeg tror det er piller. De også. Har du nogensinde tænkt på, hvordan spillet Need for Speed kan misforstås? Ja. Det kan jeg godt huske, det var dengang i Need for bare jeg skulle til altså dengang i klassen. Hvor du også sagde Need for Speed. Og så sagde Anne, nej! Den er 9 sædceller på speed. Det var nice dokumentaren her. Ja, og vi taler også lidt på engelsk, så de engelske folk skal forstå det. Vi sender den her til på YouTube. De spermatozoes on speed! The uterus sells evil drugs that destroys the spermatozo's lives. But there was one man with no name, no past, and no fear. It was the Vendelbo. Jeg ved ikke, om han er travler. Den var rar. Sædceller på speed. Shit. Så var det bare en, der så tæt på den, fordi han laver ikke noget med det. Ja. Hjælp. Hvor er jeg også dokumentar på? De er på speed, dem her. De er på speed. De er så sindssygt meget på speed. These spermatozoas are on speed. Look, now we're going crazy. The spermatozoas are going crazy. Ow, my arm hurts. Det er på ecstasy nu. See, look, now they're dead. Nu er de døde. Altså, de ligger, og de lyser stadig, fordi de har stadig glow sticks. Og de hænger op ad væggen. Jeg mener, æggestokken. Og her er der en stor en. Det er æggestokken. Se, de er simpelthen døde. Alle sammen er døde. De sidder helt stille. Stakkels spermatozoas. Og så kan man se, ham her, han prøver at sætte speed til den. Og han får speed til det, og så er det på speed igen. Ja! Det er galt! Vi vil lave dokumentar. Det er en dokumentar. Vi laver dokumentar. Sædceller på speed. Hold nu kæft, det er sædceller på speed. Sædceller på speed. Kræfter med galt. Se, de har glow sticks alle sammen. De har knæklys alle sammen. Og de er også på dope. Ja. Fordi de er rent faktisk på fantasy. Ja, de er på fantasy. Det er fantasy, hvor de tror, de er på speed. Ja, de tror, de er på speed, men de er på fantasy. Ja. Se, nu kan det helt galt. Det er helt galt. Ja, der er ikke nogen, der spiller nu. Hold nu kæft, du må ikke. Du skal sgu da ikke
Du skal sgu da ikke afbryde vores dokumentar. Vi har lavet dokumentar. Du bliver nødt her, mand. Det her det er større end den der dokumentar. Gå counter. Ja. Så må du selv lige holde øje med, når Jakob han er færdig. Det er kraftedeme slut på spermatozoer på speed. Yes. Og så Slut herfra.